Det er den 27. dag i fasten, og vi er jo i en valgkamp. Og her der handler det om at sælge retter til os, så vi begynder at spise, gerne så mange som muligt, så vi kan sidde tilbage med et smil på læben og føle os mætte. Men spørgsmålet er selvfølgelig, er det de retter vi får, som vi egentlig gerne vil have? Eller tør vi at drømme om noget andet? Tør vi selv stille os i køkkenet og begynde at lave maden i stedet for at få den serveret? Tør vi at drømme stort? Tør vi at spise noget andet end det vi plejer at blive affodret med? Tør vi at se på verden i et nyt lys? Tør vi at se på verden i så stort et lys, så vi tænker nyt, helt nyt, om det der er muligt, om det vi faktisk kan gøre i det her land? Tør vi at drømme? Tør vi at se efter sandheden, efter det der gør os godt, både sjæl og ånd, ikke kun fysisk, men det der får os til at vokse som mennesker, som et folk her i Danmark? Hvad tænker du selv? Hvad skal vi spise?